Ok, on se la vidéo. Chatting fucking me. Si, non. Ja, du Siwa. Wie der ist, kann natürlich ein Siwa. Die der heilige Siwa, der war da. Irgendeine Karte, tror jeg. Ja, irgendeine Karte, sagde jeg sgu. Det er... Jojo. Jojo Siwa. Tror du, det er helt med, tror jeg. What the fuck? Så har jeg en sort fucking glimmer. Bitch. Laver du? Bang, der er lavet. Sara er på et spids ørevisker. Mors bøsse. Okay. Hør mors bøsse. Er det klapper? Mors bøsse. Nej. Vi skal have ud på. Vi skal have ud på. Altså. Jeg er sur på dig. What? Nærmere. Sød korma. Hallo. Hvad? Baby. Nej, så man kunne se, hvis jeg sad. Hvad Hvorfor svarer du mig? Skal jeg svare dig? Ja. Du har ikke sagt noget. Jo. Nej. Det er sådan 10 sekunder eller sådan. Jeg svarer, at vi kan se det, at du ikke har sagt noget. Jo. Hvad sagde du så? Jeg spurgte. Og det, jeg spurgte, om du nogensinde har selv prøvet at gøre det for dig. Gør hvad? Gør det til Jojo Siwa. Nej. Har du? Ja. Cykel her til. Tak, det klarer. Igen. Farvel.